Velkommen tilbage til endnu en video her på kanalen. I dag bliver en lidt teknisk video. Vi skal nemlig snakke om 5 løbetips til dig, som begynder, hvis du lige har startet med at løbe. Så jeg tænker bare, Lav, at lad os hoppe over i skoven herovre, så lad os tage løbetip nummer 1. Første tip er simpelthen, at du vælger de rigtige løbesko. Og med rigtige løbesko mener jeg selvfølgelig, at du skal vælge et par, som sidder behageligt på foden og bare generelt er tilpasset at løbe i. Derudover skal du også sikre dig, at løbeskoen rent faktisk er en løbesko, der passer til din fod. Og med det mener jeg, at nogle er neutral runners, og så nogle gange kan nogle andre kan have noget pronation, afhængig af, hvordan din fod vender og drejer, og hvordan den lander jorden. Derfor vil jeg også anbefale, at hvis du skal ud og købe på løbesko, at du rent faktisk går ned til en butik, hvor det er muligt, at du får lavet en løbetest, hvor de simpelthen kan se de her ting og finde lige præcis den løbesko, der passer til din fod. Og det er jo simpelthen fordi, at vi ønsker ikke at løbe i noget, som ikke passer, fordi det ender bare med, at vi kommer ud og får løbeskader. Og løbeskader, det er ikke rart, og det er noget, vi vil undgå. Når løbeskoen så er valgt, så er det også rigtig vigtigt, at du løber de rigtige steder. Simpelthen fordi, at hvis du bare tog din løbesko på og så sprang ud på asfalten, så kunne det godt være, at dine ben de fik et chok og tænkte, shit, og så får du skader der igen. Så derfor så foreslår jeg at gøre ligesom hvad jeg gjorde i starten. Find din nærmeste skovsti, find en grussti, find en mark, atletikbane måske, hvor underlaget er blødere, sådan så vi kan formindske de her stød, der kommer op igennem benene, sådan så vi kan slippe for skader og overbelastning simpelthen. Så derfor så er det meget vigtigt, at du hopper ud et sted, hvor, som jeg sagde før, skovsti eller grusveje for den sags skyld. Fordi det er bare, det handler netop om, at vi skal skåne vores ben, fordi at de får sgu nogle tæsk, når vi løber ude på de asfalt og fliser der. Tip nummer 3 er nok også lidt mere en tommelfingerregel frem for et tip, og det er simpelthen ikke at indtage føde 2 timer før en løbetur. Og der er selvfølgelig undtagelser. For eksempel, når jeg har mine lange løbeture på over 1 time og 20 minutter, så plejer jeg sådan set at spise en banan en halv time inden. Men igen, ved hver en regel er der også undtagelser. Men i hvert fald i starten, der havde jeg mange problemer med og maven den skulle vende sig til, at nu begyndte det at skulme rundt og sådan noget. Så 2 timer ind i løb, lad være med at indtage noget mad, så skal du få en god løbetur. Tip nummer 4, det handler simpelthen om, at du skal prøve at glemme din hastighed. Altså det er ikke så vigtigt, om du kommer ud og rammer et bestemt pace, om du skal løbe 5.30 eller 6 lige præcist. Glem det. Det vigtige i starten er bare, at du kommer ud og får rørt dig. Så om det betyder, at du går eller løber 5 minutter, så går 10 minutter, det er lige meget. En gåtur kan i og for sig også være rigtig fin. Du skal bare ud og have en masse aktive minutter, så benene kan få lov til at vende sig til det. Og så er det vigtigt, at du lytter til kroppen, og hvis der er noget, der gør ondt, så tag hellere en dags pause i stedet for at blive skadet, og så skal du have 2 måneder, som du ikke har lyst til. Så hold din hastighed i bund. Tip nummer 5, og det sidste tip, det er, prøv at se, om du kan track dine ture, simpelthen for at holde motivationen oppe. Og der findes jo en masse gratis programmer, du kan bruge ud, blandt andet Endomondo eller Nike Running Club. Og hvis du tænker, at du er in it for the long haul, jamen så vil jeg stærkt anbefale, at du går ud og køber et trackingsur eller et GPS-ur i hvert fald. Det gør det hele bare meget lidt nemmere, at du ikke skal have den siddende på armen, din telefon, eller have den liggende nede i en taske. Så jeg kan klart anbefale, og de findes i alle priser og former og farver. Helt ned fra 500 kroner også op til nærmest 10.000 kroner, hvis du skal have Garmin's største model. Og det var de 5 tips, der var for den her gang til dig, som løber, eller dig, som begynder. Og jeg har været så heldig, at vi har sluttet her nede ved Lynghøjsøerne i Roskilde. Så jeg tænker egentlig, at jeg vil tage og hoppe i mig, ved at sige, det vil jeg fandme ikke. Men jeg vil i hvert fald døbe fødderne. Så der er ikke andet for at sige, end at piger og drenge. Vi ses bare næste gang.